Jeg sætter lige dem her på. Den her kommer ind og sidder i maskinen der, ikke? Så du skal bare lige være lidt over på den side der. Kører den nu? Ja, hvad er det, jeg skal filme helt præcis? Den her skal vi lige have sat på derovre. Det er sådan et udstyr, vi har også. Hvordan fanden får du den på der? Ja, det ser du lige om 2 sekunder. Jamen, vi kører. Ja. Montering af indvendingskasser. Der står højre og venstre på dem, så den her i det her tilfælde den venstre. Som vi sætter på herovre. Vi har en væskeslange og en luftslange. Alt sammen står her på oversigten. Husk at komme herover og stå. Så sidder der en indvendingskasse på. Og er klar til brug. Samme metode, når den skal af igen. Lukker for hælerne. Af med lynkoblingerne. Kobler de her to sammen. Måske derinde. Åbner poppegangen her. Okay. Sætter den herover i. Så. Jeg skulle tænke over låret. Ja, det var det altså. Hvad hedder det?